Ja, så er vi tilbage igen. Renovering Husqvarna 50, video nummer 11. Og jeg fik lavet, den kan køre rundt. Så det spiller bare som det skal. Bremsen fungerer. Okay, kan ikke flytte. Stikke. Ja. Så nu fylder vi noget væske på. Jeg har gjort klar. Og så det er nok. Det kan godt være, at jeg lige får lidt assistance på til at hjælpe med at filme, når vi lige skal starte. Så må vi se, hvordan det går. Ja. Og det jeg fylder på, det er selvfølgelig miljøbenzin. Det ved jeg så, den ikke kommer til at køre på, fordi det vil han ikke ofre. Eller måske, og måske ikke. Han kan ikke rigtig bestemme sig. Nu får han leveret med miljøbenzin. Og sådan er det, fordi jeg har en anden, der kører ikke, og tanke på det her, det går også nok. Så får han det frisk kægeolie på. Det er en stilkægeolie, som er noget tyndere end den jeg plejer at bruge. Men jeg tror den er god. Ja, den er lidt mere vintervenlig. Og jeg har kontrolleret, der er gnist på den, så den skulle kunne køre. Det virker også. Joker. Og jeg undrer mig lige lidt over, for der det var nok bare lidt luft, der skulle. Nå, vi prøver. Lidt liv i den, så det er ikke helt håbløst. Så det er low. Helt samarbejdsvillig er den ikke, men jeg ved, der er gnist på, det tjekkede jeg. Så kan det være noget indstilling. Og nu vil jeg lige prøve at have. Tager jeg lige skjoldet af her, for så kan jeg få tænderne nu, så kan jeg se, om det er fordi, jeg har druknet den, eller om den ikke får noget benzin. Der er de to mulige her. Af med den. Den er vist druknet, kan jeg så godt sige. Og der går nemt sætte en god skvat diesel hernede i, så jeg blæser den lige af en gang.
da den gav en lille presser lige før, så tror vi på, at det er fordi jeg har druknet den. Så dengang der sætter jeg ikke lige skjoldet på, for så kan jeg have lidt nemmere ved lige at til den har fået temmelig meget diesel ned i den cylinder der. Og det kan også godt have noget at gøre med, at den har fået nye membran, så den får alt for meget. Det er i hvert fald godt. Så samarbejdsvilje, som man kunne have ønsket. Jeg prøver lige at tjekke gnistpositionen en gang til, bare lige for at være på den sikre side. Jeg tror det er og meget fin gnist på. Så det er ikke. Og det er noget nærmest sejler, kan jeg se. Ja. Det er ikke benzin, den mangler. Det kan jeg godt se. Når sådan noget som det her, at det drukner, så kan det være et mareridt at få liv i igen. Og det er derfor jeg sådan lige prøver bare at skrue lidt, og så
Lige pludselig kommer den. Den er godt nok... den er nok genstridig, men... det skal nok lykkes til sidst. Ja, den sejler stadigvæk. Og sejler, det vil sige, at benet den får rejse på mig. Vi prøver det, og så det er faktisk lige ved. Jeg har lidt vurdere om en lille smule mere på der. Det er så åbenbart for meget. Så vi kommer lige lidt tilbage igen. Jeg leger lidt videre med at lige prøve at ramme indstillingen. Og der kommer så ikke flere videoer, da vi har set både renovering og det hele, og den skal nok komme til at køre. Det er der ikke tvivl om. Jeg skal bare lige ramme den rigtige indstilling, og så starter. Så det var det.